52% af danske gymnasieelever fortæller, at de har lav demokratisk selvtillid. De snakker sjældent om politik med deres venner, og de føler ikke, de har noget at bidrage til samtalen med. Stimorol har i årevis fået folk til at turde åbne munden. Så hvorfor ikke hjælpe de unge med at starte en samtale om politik? Derfor lancerer vi Frisk på at snakke om det. Limited Edition Stimorol-pakker, hvor hver pakke stiller et politisk spørgsmål relevant for de unge. Unge er netop den generation, der tykker allermest tyggegummi, og fordi man ofte deler en pakke med sine venner, fungerer pakkerne som perfekte samtalestartere. Ude på gymnasierne stiller vi Stimorol-vægge op til daglige afstemninger. Her kan eleverne med deres brugte tyggegummi stemme ja eller nej i en offentlig debat om politiske spørgsmål. På Stimorols kanaler dukker spørgsmål op som post, reels og TikToks. Her får vi kendte til at forholde sig til spørgsmålene og lægge op til, at de unge kan kommentere deres tanker. Målet er simpelt, at få unge til at snakke mere med hinanden om hverdagens politiske spørgsmål, og derigennem styrke deres demokratiske selvtillid.